Nu er det fucking streamer tid. Let's go. Nu fucking gamer vi. Ja, det var der vi startede. Så det blev lidt kompliceret sidste gang, fordi vi havde en, der boede her, og en, der boede her, og så trykkede vi på en knap, så vi tilføjede endnu en, der boede her. Men jeg troede, at det ville fjerne den her, men det gjorde det ikke. Kan vi fjerne det her? Evict household. Rippling flats. Fedt nok, nu bor de sammen. Det er sgu sjovt. Jeg skal selv promovere, det har jeg glemt at gøre. Det glemmer jeg altid. Jeg er en lille frækkert. Yes, yes. Glemmer altid at selv promovere. Eller nej, det gør jeg. Jeg husker det faktisk temmelig godt. Men den her gang glemte jeg det lige. Selvpromovering. Yeah. Selvpromovering. Yeah. Det er alle de server jeg kan selvpromovere i. Halløj Bim the Great. Goddag du. Guntoft spørger, hvad incel chat-teorien er, og så siger jeg, det er det der med, at kvinder vil kun have chats. Og jeg har lavet en incel, og jeg har lavet en chat. Har man det chat? Det er Carl Drip, hedder han. Og så er der Konrad den Kyske, han er incel. Og så har vi lavet en Stacy, som er et eller andet. Jeg ved ikke, hvor fanden hun er henne. Hvor fuck blev hun af? Nå, hun... Hvor fuck blev hun af? Nå, det var jo... Wow, hvad skete der lige sidste gang? Vi går lige herover tilbage. Go home. Invite up to 7 other sims, wow. Det er et bedtehus, du ejer. Det var et meget hurtigt hus, jeg skulle lave, fordi de skulle på date. Men så har jeg ikke noget hus, jeg havde lavet, så jeg skulle bare lave et hurtigt. Han er uncomfortable. Hvorfor er han uncomfortable? Lav energi. Så sov. Eller spise noget mad. Nok sov. Har de ikke soveværelse? Jo, de har sgu så. Sleep. Jeg ved faktisk ikke om, fordi de bor sammen, er de så automatisk kærester? Det kan faktisk godt være, at det er det. Det er jo ikke meningen. Det er jo meningen, at incelen, han skal være en underdog, og han så skal få pigen alligevel. Det var jo egentlig det, jeg tænkte. Det er kraftigt. Der var et helt tomt rum her. Det er sjovt. Brug snydekoder. Jamen det er ikke sjovt. Jeg har brugt snydekoder til penge, og det er det, jeg har brugt snydekoder til. Hvor er Konrads hus? Konrads hus, det herovre. Visit residence. Er det sidste gang kom vi til at lave en klon af hende her, så jeg ved ikke om det her det er klonen. Det kan faktisk godt være, at det er klonen, men det ved jeg ikke. Det kan også være, at det bare er hende selv, der går over til hans hus. Prøv lige, nu går vi derind. Go here. Bank på døren. Nu bliver det komisk. Prøv at se, Ian Insel, han har et virkelig shitty hus. Prøv at se hans hus, der han har kun et badeværelse, og han har en køleskab. Hvad fanden er det, han skal gøre? Og han sidder og gamer! Altså, som en incel gør. Hvad gamer han? Han kigger på Reddit. Sims Reddit.
Tog! Kan man godt lide tog? Friendly introduction. Jeg kan godt lide lamaer. Åh, det kan jeg også. Jeg kan godt lide tastatur. Det kan jeg også, siger hun. Åh, solen den brænder. Hvad skal vi gøre? Åh, solen den er rigtig meget værd, synes jeg. Åh, ja, ligesom min telefon, den er også rigtig meget værd. Hvor sover Conrad? Conrad sover her. I der, hvor man går ind. Det der, han så sover. Han har, at det er en etpersonsseng, fordi han er en incel, han har ikke nogen kæreste. Der er intet håb, tror han. Men han ved ikke, at hun kan faktisk hemmeligt godt lide ham, ikke? Nej, okay, ved du hvad, det er rigtigt. Jeg kan ikke bygge på den her plads, imens jeg er hende her. Nå, okay, hun skyder lige. Kan jeg ikke? Romance. Yeah, pick up line. Alle elsker, når pigerne laver pick up lines, fordi ham kommer aldrig til at lave en pick up line. Nå ja, det er urettigt, at Stacy går til ham. Det er rigtigt. Åh nej, det var akavet. Har hun tisset i bukserne? What the fuck? Hun var sgu da lige på WC. Hvad snøv sådan? Jeg tror, jeg kommer til at sådan stoppe hende i at gå på WC. Ja, nu skal hun ikke gå i bad, efter hun har tisset i bukserne. Nu sætter hun sig bare på en anden persons PC. Det skulle ikke særlig hygiejnisk. Hvad fanden? Du er ret. Hun er chat. Ja, hun er assert og dominance over Conrad. Fordi hun ved, ham der Conrad, han kommer aldrig til sådan. Han simper nok. Så han kommer ikke til at sige, oh my god, du skal fucking flytte dig fra min stol af. Ikke? Hvad jeg skulle sige? Nå, han har klovnesko. Det vil jeg ikke lige i det max. Og han har en gamer blues med sådan en sådan tre Minecraft hjerter. Det synes jeg var en meget god detalje. Hvad gør vi så her? Kommer så bare hjem, og så vi kan... jeg er Sigma, tror jeg. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke på den teori. Bare sådan, så vi... så vi på det rene. Det gør jeg ikke. Gør det kun for mimen. Prøv lige hvad. Kan man ikke se hendes... hun skal faktisk spise. Holy shit. Hvorfor fanden... Hvorfor går hun over til ham inden for, uden at fucking spise først? Og nu går vi hjem igen, så vi kan spise. Fucking. Bum. Ja! Ja, med Funko Pops, ja! det er en god idé. Det er faktisk en rigtig god idé. Kan vi ikke lige... Hvor er det? Så jeg vil gå til Manage Worlds. Og så redigerer vi lige hans hus og giver mig et lidt pænere hus. Conrad den kyske. Jeg kan lige dreje kameraet lidt. Bum bum bum. Der er min fucking... Okay, det er ikke alle mine Funko Pops. Alle mine Funko Pops, de er sådan ovenover mig. Men det er nogle af dem. Kan jeg... Prøv lige vent. Du kan lige se alle mine Funko Pops. Jeg har sådan rimelig mange. De er... Jeg kan godt lide dem. Og der er nogen, der siger, at man er en fucking soyboy, hvis man har Funko Pops. Så det synes jeg ikke. Jeg kan godt lide Funko Pops. Prøv at se dem. Jeg ved, det er ikke på hovedet umiddelbart. Det her, det er alle mine Funko Pops. Ja, de er ikke bare flotte. Synes jeg, personligt. Har du kun én? Det er sådan lidt gay. Eller noget. Nej, det er det ikke. Det var bare for sjov. Det er ikke baseret. Som man siger. Nu skal kraften begå om på hans hus. Det skal vi.
Han skal have... Kan jeg ikke lave nogen... Kan man få en reol? Hvad hedder en reol på engelsk? Kan man få sims på dansk? Game options. Kan man ikke det? Kan man ikke sætte sprog på dansk? Det tror jeg man kan. Nej, så skal man installere det på dansk eller sådan noget. Ja, det tror jeg man skal. Det er samme sørgeligt. Hvad fanden hedder... Ved I hvad en reol hedder på engelsk? Det her er ikke en reol vi skal have, vi skal have en hylde. Hvad fuck hedder det? Prøv lige at vende. Sådan her. Ja, nu fucking finder vi frem til noget. Ja, en shelf, det er fuldstændig rigtigt. Shelf. Det er sådan en rigtig Funko Pop en. Og det er også sådan, det er sådan også rigtig nørdeagtigt, fordi så er det molekyler eller sådan noget, ikke? Det skal være på hans gamerværelse. Og så skal han have nogle. Hvis vi ser på figur, kommer der sådan en Funko Pop frem. Figurine. Er det sådan en kedelig figur? Der er ingen sådan Funko Pops. Åh, ved du hvad? Vi kunne lave Ole, som er 45 gammel og elsker nisser. Det er sådan en karakter jeg har, som jeg ikke har brugt i indhold endnu. Kan vi ikke sætte dem her pullen? Undskyld mig. Det skulle sådan lidt irriterende. Er det fordi de ikke passer ind eller hvad? Tror jeg ikke det. Det tror jeg det er. Senere så laver vi gamle Ole. Kan man ikke... Kan man ikke få sådan... En Funko Pop? Jo, det her det er meget tæt på, ikke? Nå. De er for store! Ah! Det er sgu irriterende. There's no place like Gnome, som man siger. I skal lige sige til, hvis jeg misser en Funko Pop, som kan passe ind. Kan vi ikke gøre hylden større? Hvad fanden? Hvis jeg havde min søster med, så hun er ekspert på sådan, så ville hun sige, du skal bare gøre sådan her. Finder mig en anden hylde. Fuck den her hylde. Shelf. Go fuck your shelf. Ha. Hæ. Det skal ikke være børnefurniture. Prøv lige at se her. Hvorfor skal det alle sammen være sådan noget Dracula eller noget? Det er sgu da skide irriterende. Så. Nej. Det her det er en god shelf. Bum bum bum. Jeg skal selv. Nå okay. Fair nok. Synes jeg, min søster ikke er sådan, når hun er med på streamen. Hvad med skulptur? Jeg tror, vi er inde på børneting lige nu. Det skal vi gøre. Vi skal bare søge på det. Vi skal ikke ind i en kategori for helvede. Snøsen. Okay. Nej, det er ikke min drømmehus overhovedet. Jeg kan heller ikke lide at bygge hus i, så jeg synes faktisk det er sådan temmelig kedeligt. Kan ikke bare have en så det er en popfigur. Det er alle de popfigurer vi laver i dag. Hvad fanden var det mere vi skulle? Holy shit, jeg har skrevet mega mange beskeder, jeg slet ikke har set. Anna drømmer om en Funko Pop samling så stor som din. Fedt nok. I galleriet. Nå, kan man? Nå, det vidste jeg ikke, man kunne. Det er sgu da smart.
Tak fordi I sagde det. Mansion. Det var det ikke noget, der hed. Households. Nej, lots. Og så fucking, nu gamer vi, er I klar? Offning tager vi. Den er, den ser rimelig nice ud. Men det skal jo reflektere hans personlighed, så det skal være meget småt. Og det synes jeg faktisk, det passer meget godt til det her hus her. Men nok om huset, lad os invitere nogen hjem til ham. Yes. Kan man se, hvad klokken er? Den er 8. Det så kan vi gøre det, hvis jeg er nogen. Hvordan gør man det? Invite to hang out at current lot. Bum bum bum. Nu fucking gamer vi. Der er bare toilet ud af ingenting, det er sjovt. Kommer så over. Hun har sådan en pæn tøj på, eller er det hende? Ja, det er sgu. Det er Katrina Murlock. Det har jeg kaldt hende. Det er sådan to Hearthstone ting. Fordi den foreslog noget andet, der lød lidt som Murlock. Og så tænkte jeg, haha, Murlock. Og så kalder jeg den for Murlock. Yeah. Siger hun. Jeg ved ikke, hvad de snakker om. Kan de ikke give hud i den lille seng? Ved du hvad? Det er rigtigt. Så er der ikke noget håb. Fjerner vi lige den her kommode her, så vi kan have en enorm seng. Bum. Bed. De skal have en... Kan man ikke det, teknisk set? Altså, i virkeligheden, så kunne man godt. Altså, de er bare kredsende lige nu. Ikke? Og så, kan jeg ikke lige rykke døren? Jo. Bum. Og så... Nå nej, for helvede, fordi der er også den der dør, så det kan vi ikke. Bum. Gamer. Prøv at se. Men det skal ikke hude nu, for det er lidt weird. Hvis man bare siger, jo, vil du bolle? Vil du bolle? Ikke? Det er sådan, de siger. Compliment appearance. Det er sådan simpelt, de gør. Men hun spiller bare. Hvorfor gør Sims det? Det gør man sgu da ikke, når man inviterer sig over til nogen. Skal man kunne det? Okay. Det vidste jeg ikke. Så gør vi sådan her. Der bliver jeg rigtig meget redigeret i de her rum her. Det synes jeg er meget skægt. Hvordan fuck? Sådan. Nu! Nu er det gamertid. Kan man... Kan man nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke juhu endnu. Er han sur? Hvad er der sket? Strange, nej, han er en loner. Så han kan ikke, han gider ikke være sammen med folk. Det er sgu da ikke sjovt. Når vi prøver at få ham til at være fucking ikke? Når vi prøver at få ham til at få en kæreste. Så skal vi vente. Yes, yes. Jamen det vil jo ikke være en underdog story. Men det kunne vi vel godt. Det kunne vi godt. Det vil faktisk nok være sådan 100 gange nemmere. Oh, der er en der skriver. Oh. Åh, hvad? Festival tickets, hvad fanden var det for noget? Og så noget, jeg kan svare telefonen. Hvad fanden er det for noget? Ej, det er sgu irriterende. Fuck det her, vi går over til...
Hvad betyder det? Betyder det, at incelen har Stacy'en, og så chat ser på? Eller nej, så incelen ser på, ikke? Ja, det er sådan, det fungerer, tror jeg. Det er sgu smart. Så. Så skal vi jo få hende til at komme over igen. Go home. Ja, ja, nu kommer hun hjem. Fucking. Ham, de begge to, sådan deres personlighed, det er sådan, jeg elsker folk, eller sådan noget, ikke? Det er deres personlighed. De vil gerne have en kæreste. Flødt. Prøv at se, lad os se, om det fungerer. Så kasser vi lige luften og sådan noget. Det gider vi ikke vende på. Musik. Flag. Fluer. Mit ansigt. Fucking snakker kun om sig selv, helt ærligt. Kvinder. Hvor går han så hen? Hvor gik han hen? Og han er derude. Det er bare fordi han er sort, så kunne vi ikke se ham. Yes. Så spurgte man frem. Så venter han, skal lige spise noget, inden de skal flytte videre. Nu skal hun skyde. Confess attraction. Er det for tydeligt? Det tror jeg faktisk lidt det er. Sådan ærligt talt. Hvad er det? De bor sammen. De skal begge to være flirty inden at okay, der er to. Der er to personer nu. Så klonen er her stadig, det vidste jeg ikke. Okay, nu skal jeg lige have... Hvem fanden er hvem? Er det hende? Okay, det her, det er den, der bor sammen med ham. Okay, så vi flyttede faktisk med den forkerte person. Hvor fuck går han hen nu? Nå, det var fordi han gik herhen og gjorde et eller andet. Okay, jeg er helt forvirret af det her. Der er så mange ting. Romance. Kiss hands. Bum bum bum. Ja, det er jo det, jeg skal. Ja, det er det jo. Men det er sjovere. Det ved jeg, at skulle sige, mand, flirt. Og så siger han, jeg gider ikke flirt. Og så går han i seng. Og så, hvad fanden skal jeg så? Ikke? Det er kedeligt. Ikke for at sige, at jeg er en incel, vel? Men jeg så en Vsauce video i dag om vennezonen. Og der er han sådan, det er videnskabeligt bevist, at kvinder er mere kræsne end mænd er, når det kommer til at finde en kæreste. Hvilket jeg sagde på et tidspunkt, indtil folk begyndte at blive lidt sure på mig og synes jeg var lidt sexistisk. Og det var også, men ikke på grund af det, fordi det er rigtigt. Flirt. Han er uncomfortable, hvad er sket? Overheating. Holy shit. Men hvad er der sket? Er han akavet? Hvad fanden er der sket? Hvordan er han blevet akavet? What the fuck? Hvad må han have sagt? A smooth drink? Hvordan kan en drink være smooth? What the fuck? Den er fucking våd. Så må det være glasset, der er smooth. Helt ærligt. Imply mother is a llama. Det har jeg rigtig lyst til at klikke på, men det går igennem vores mål. Eller det går imod vores mål. Smooth recovery. Kom så.
Haha, prøv at se, nu laver han hans confident stance. Ikke? Hehe, motorcykel. Det kunne man... Hvad nej, det var godt, ikke? Yeah. Nå, jeg har gjort ham ond. Det kan jeg godt huske. Jeg har gjort ham ond. Fordi, ja... Yeah. Det var i går, jeg startede det her, by the way, hvis ikke, hvis ikke vidste det. Wow. Compliment appearance. Det var vores næste træk. Oh nej, er han embarrassed nu? Oh nej, hvad skal hun sige? Så gå på WC, din fucking... gay. Men hvorfor er toilettet her? What the f... Okay. Det er måske mærkeligt. Toilet. Halløj! Bananmanden med smør. Du er min anden nyeste følger. Tak fordi du så med. Åh gud, Sims. Det kan godt være. Yes. Det passer nok meget godt. Hvem fanden er det, der står på døren? Fucking emo mand. Oh, jeg fik hende til at gå herover, det var ikke meningen. Skal der være en tredje? Skal vi invitere ham til vores fucking lille trekant? Eller hvad? Eller vil det være... Det kan vi vel godt. Funny introduction. Hvor har man... Når han sover. Fordi det er nat. Holy shit. Det er sgu vildt. Blanche Farben. Duga Sivar. Yeah. Vi bliver venner. Og så snakker vi. Jeg kan godt lide fly. Kan det gå lidt højere? Jeg snakker om mig selv. Jeg kan godt lide varme. Siger de. Læs din besked. Ja, hun har nogle moderlige mælkere, det har jeg slet ikke set, sorry. Ja, det har jeg slet ikke set, du har skrevet. Men hun har nogle moderlige mælkere, det har du ret i. Oh, nu er hun flirty! Holy shit! Men er hun flirty? Er hun flirty med ham? Holy shit. Hvad hvis hun slet ikke kan lide chatten? Kan man sige, jo, lad os have... Kan man gøre det, mens han er i sengen? Det er jo specielt. Man kunne, men det kan man ikke. Gamer de? Ej, de spiller bowling. Hvad fedt. Sexy pose. Kom så. Nu er hun flirty, så nu skal vi... Nu skal vi bruge det til vores fordel. Hehe. Han snakker. Jeg kan godt lide seng. Jeg kan godt lide at sove. Snakker de om heteroseksuel samleje, tror jeg. Det kan godt være, det gør de. Det gør det. Yes, yes. Yeah. Siger han. Vi spurgte fremad. Vi kan ikke høre på alt det her lort. Det er cringe. Cupcakes. Flymaskiner. Døden. Nej, fuck. Det var ikke det, der skete. Jeg troede, det var et billede af sådan et dødninghår, men det var det ikke. Offer rose. Wow, han får en rose. Wow. Det er sgu vildt. Og nu går hun i seng. Eller hvad? Nej, hun går i seng i sofaen. Og han gik igen. Nå. Det er sgu sørgeligt. Jeg tror, vi inviterer ham der, fordi det lød til, at hun godt kunne lide ham. Så det er vores incel. Det er den nye incel. I stedet for Konrad, den kyske. Og vi skal lige vente på, at det ikke er nat mere. Så, nu er hun energisk. Yes.
det går sådan rimelig langsomt det her. Jeg ved ikke lige hvad det er for noget. Hvorfor inviterer hende? Inviterer hun ikke ham der manden over? Det synes jeg er lidt spøjst. Inviterer manden. Send energized text. Det kunne man godt. Det er rimelig komisk, hvis man gjorde det. Yes, yes. Wow, skal hun have en fucking animal cracker? Hundekiks. Hvorfor fanden spiser hun hundekiks? Det kræfter mig mærkeligt. Altså, helt ærligt. Åh, nu kommer han. Eller hvad? Er det Caleb? Fucking. Er det Caleb? Nej, det er det nok ikke. Det er bare en, der ligner Caleb. Så. Nu skal vi engagere i The Six. Hvad gør man så? Hold da, vi skal... Okay, vi skal lave et hus til en restaurant eller et eller andet. Og så... Så fucking... Så kan de have en date der. Det er det, vi gør. Build. Hvordan gør man det? Galleriet. Yes, yes. Café, det er jo det perfekte. Er der ikke bare restaurant? Jo. Den dykkende pelikan. Det lyder spændende, den tager vi. Furnished. Skal vide, hvordan den kommer til at se ud. Holy shit, den var meget større end jeg forventede. Så går vi tilbage til fucking drip. Og så spørger vi ham på en date. For alvor. Kom så. As to just be friends? What the heck? Ej, det gider vi ikke. Ask on date. Let's go. Han er inspireret, holy shit, han er eddermuk med en dyb. Frækkert. Nu går vi eddermuk ud på date herovre, mand. Let's go. Hvad? Kan jeg vide, hvordan det kommer til at gå? Vi laver mad, og vi spiser spaghetti. Hvordan gør de så? Hvordan bestiller man mad? Jeg har aldrig prøvet det her før. Request table. Det er en fucking tablet, de bruger. Holy shit. Prøv at se. Damn, dude. De bruger en tablet til at bestille mad. Du. Wow, han er for... Nå, er det fordi, han er en vampyr. Så har han superkræfter. Sit together. Chunkabee, shabashu.
Lad være med at tale med hende her. Vi giver det ikke. Det er cringe. Vi er på date, vi er på en mission. Yes, yes. Og oh, hvad står der så, man skal gøre? Socialisere med din date. Flirt. Det er det, vi gør. Det er sådan, vi socialiserer. Det er det, vi har gjort hver gang, og det er det, vi gør nu. Bestil mad til dig selv og din date. Hvordan knip gør man det? Er det med at se, man tager screenshots? Holy shit, det vidste jeg ikke. Kom jeg lige til at trykke på. Det har vi gjort det. Vi har bestilt mad, tror jeg. Så det er ikke noget, vi har at gøre. Nej, vi skal bare bestille et bord. Og så skal vi bestille mad bagefter. Tror jeg. Order food. Hvad fanden skal jeg bestille? Kød og ost. Og hvad kan vi ellers bestille? Men når jeg troede, det var vores bror, jeg blev sådan helt forvirret. Fordi det skulle da ikke den mand. Det skulle da ikke ham der vampyren. Hvad er snøvsen? Jo, jeg vil gerne lige have en fucking kød og ost. Mange tak for mit kød og ost. Det er jeg meget taknemmelig for. Og så går den herover. Det er noget sygt voice acting, vi laver. Meat and cheese. Damn, det er sgu noget vildt mad. Skal han ikke bestille mad selv? Er det noget, vi skal gøre? Tror jeg... Er det det? Det ved jeg nu ikke, om det er. Det ved jeg ikke. Det tror jeg, han skal gøre. Det vil give mest mening. Friendly. Ask about love life. Fordi nu er han flirty. Det sgu vildt. Paguna de Roib. Det er sgu spændende. Flurbis, Fatimoy, Xanahol, Camus, Bahira, Amps, no, Floney. Wow, de snakker om musik og om fucking hylder. Og om at tegne. Og vi ser det. Mario, jeg kan godt lide skrattespanden. Hvad fanden var det, han snakker om? Oh, nu er de begge så flirty. Socialize about meal. Hvordan gør man det? Det er sgu sådan lidt, det ved jeg faktisk ikke lige, hvordan vi får dem til. Funny. Tell joke about Martians, det tror jeg vi gør. Wow, de fucking snakker om Marsmen. Det er sgu vildt. Nu har de socialiseret som en chef. Holy shit, tiden går hurtigt. Åh nej. Vi skal bestille mad til ham her. Det gør vi lige. All food. Bottle of olives. Hurtigt. Hvad sker der nu? Hvad laver hun herovre? Åh, skal hun tisse? Hvad var? Oh, hun skal 100% tis. Nej, ikke bestemt meget. Er der ikke et toilet? Jo. Gå på toilet. Hurtigt. Bummelum.
Så gik hun sgu på toilettet. Det er sgu vildt. Og så hvad der skal hun hænder? Og så går hun tilbage til ham med. Date complete. Bronze medal earned. Fuck, hvor fedt. Ej, var det ikke en succesfuld date? Ej, hvor ærgerlig. Hvor, hvad gør hun så? Vi skal ham til, juhu. Hvor er hun henne? Hun er der, hun sidder bare der alene. Kan man ikke sige til hende, at hun skal hjem? Go home, sådan, bum. Ej, er han ude med en anden? For, hvad fanden laver han, mand? Det er fordi, hun er store og moderlige mælkere. Helt ærligt. Det er sgu vildt. Så fucking skynder hun sig hjem. Helt ærligt. Og så inviterer vi ham hjem og huer, men hun skal lige sove først. Sleep. Damn you, Chinese. Jeg prøvede en gang, hvor at sådan huset var bare sådan en lille bitte værelse, og så var der en kæmpe spiral af en gang, der ledte ind til det. Og så tog det bare en evighed at gå derhen. Og det var meget irriterende, fordi så Simpson ville sådan nå halvvejs, og så ville den skulle tisse, og så går den tilbage igen. Og det var bare helt forvirret, og det var meget sørgeligt. Haha. Det var sådan lidt, det lyder som sådan en hamster stemme, så det var sådan lidt det, jeg tænkte på. Yes, yes. Katrine Møllock! Wow! Hvad skal hun? Island Bluff! Nej! Jo! Fuck, så kan vi sgu da tage ham der manden med. Åh! Det er sandt, vi ikke noget at gøre det. Det var sgu sørgeligt. Det er sgu vildt. Hvornår kom det her spil ud? Det er faktisk meget nysgerrig over, fordi... Prøv lige at vende. Nu er det kom ud før Overwatch, ikke? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lige kom i tanke om det. Release date. Sims 4. 2014, okay. Jeg kan bare huske, da det kom ud, så kiggede jeg på en masse trailer, og så sagde de, det her er simpelthen det mest realistiske Sims i hele verden, og det får dig virkelig til at kunne lave din karakter meget mere detaljeret og sådan noget, end Sims 3. Køb det nu. Yes, yes. Vi venter på, hun er så færdig. Yes, yes. Det kan man se på den her sildiram. Den går eddermuk med langsom. Jeg troede den ville gå hurtigere. Sådan brrrr, men det går sådan brrr, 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 brrr. Det er jo ikke særlig fedt. Så vi kan ikke rigtig lave noget imens. Grungy. Så må hun hellere lytte til noget grunge rock. Det skulle vel, det var en sjov vits. Ikke? Og hun er sulten. Men vi kan ikke rigtig gøre noget. Fordi hun sover. Vi skal lige putte den på hurtigt. Hvorfor har vi ikke gjort det? Skulle da mærke det.
Holy shit, jeg er træt. Jeg burde sove noget mere eller streame på andre tidspunkter, fordi jeg er fucking træt på det her tidspunkt af dagen. Lav hygiejne. Åh nej. Så må hun hellere gå i bad. Og sådan noget. Og tage en... Ja, tage et bad. Og koge noget grillet ost. Hvad er hendes meter? Det er hun nu fucking... Hun er sulten, men nu er hun ikke sulten mere. Så, nu kan vi endelig invitere Caleb, den sjove mand. Og så fucking kommer han over, og så har de helt trygt for det samme leje. Det er det, de har. Og det bliver rimelig episk. Caleb. Når Caleb sover, det er jo ikke særlig fedt. Jeg tror også, han er træt fra sin date i går. Så det er jo ikke, det er jo ikke så godt. Hvor de snakker, at hun begyndte at kunne lide ham. What? What the heck? Hanaru Giuseppe. Grinia Hispalip. Hvad gør vi? Vi skal jo have ham her til at være fucking... Det ved jeg ikke. Jeg har faktisk ingen idé om, hvordan fuck man spiller det her spil, hvis jeg skal være helt ærlig. Sådan... Hvis jeg skal være helt 100p. Ja. Jeg er helt udmattet lige nu, jeg tror bare at stoppe streamen. Jeg tror, jeg skal ændre min schedule eller sådan noget. Så jeg har mere energi på det tidspunkt af dagen. Det tror jeg, jeg gør. Vi ses, ene seer. Tak fordi du så med. Du er episk.